det er Michael fra Søn Agency. Vi står hernede på Martin fra Havn, nede på Søn Café, og vi har vores sprit nye surfshop her. Lige nu, der har vi et sommerudsalg, hvor du kan spare helt op til 40% for udvalgt neopren. Og nu skal du bare se her, vi har lækre, super lækre shorties her fra Neo Pride. Vi har nogle long johns fra O'Neill. Shorties fra Pro Limit. Og masser mere. Så kom ned på surfshoppen eller online og tjek det vilde tilbud. Vi ses.